Quoi? Slip. Du slipper ikke, Morten. Du arbejder for at få den fælde sammen. Min læge går ind, og jeg går ind, og jeg går ind. Tryk. Du vil mere lægge tryk på. Sådan der. Ikke lad tryk ned. Hans knæ skal hen ned og røre hagen. Yes. Hans knæ skal løbe over. Løbe over. Double. Marnie, kig her.